Apotekerne i Danmark er fuldt med tiden, og de fleste steder er disse i dag indrettet med integreret robotteknologi. Det er der i hvert fald mange steder, hvor man er begyndt at bruge robotter til at... Sønderborg Lokal TV er lige i nærheden, og vores nysgerrighed driver os til at undersøge nærmere om, hvad der foregår bag disken på apoteket i dag. Det er maskinrummet, ja. Vi får varerne hjem i sådan nogle kasser her i løbet af natten. Ja. Og som morgen så møder der en servicemedarbejder klokken 5:30 om morgenen. Og så begynder hun at putte varer på båndet der. Ja. Ja. Og det vil sige, at alt det der inde bag ved den væg der, det er robotten. Ja, det er det. Det foregår sådan, at når vi nu... Ja, den ved præcis, hvad den har pakninger derinde. Ja, og hvad den mangler. Ja. Og hvordan får den så det, den mangler? Det får den, fordi den snakker sammen med vores andet IT-system, som vi bruger til at ekspedere vores kunder med. Ja. Så når vi sælger en pakke ud i skranken, ja, så registrerer det EDB-system, vi har med logistiksystem, så registrerer det, at vi mangler en pakke. Ja. Og der går så automatisk i bestilling ved vores grossist. Okay. Og så kommer den næste dag. Ja. Og så fodrer I den herfra? Ja. Og så det vil sige, I går slet ikke derind? Nej. Og vi ved, vi kan lave sådan nogle klader, kalder vi det, hvor man kan se, hvad er der varer i robotten, og hvad har vi registreret, der skal være derinde. Passer det, stemmer det overens? Så vi hele tiden ved, hvad vi har af varer i robotten. Men alt går via stregkoder og via en integration mellem vores EDB-system. Det vil sige, at der for så vidt ikke nogen, der har adgang til det rum derinde, anden hvis der sker en eller anden teknisk fejl. Så er der ikke nogen, der går derind. Nej. Førhen der hørte man jævnligt om indbrud på apoteker og sådan noget. Ja. Er det sådan noget, der er elimineret med det her system? Ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis? Nej, der sker stadigvæk indbrud på apoteker, okay, desværre. Ja, fordi så må man gå ud fra, at de her receptpligtige dopingmidler, at de er inden for boksen her, ikke? Jo, men så findes der andre måder, man kan gøre det på. Vi har haft indbrud, så det har det er ikke elimineret med det. Nej. Det er en forretning, der sælger og rådgiver om lægemidler til lægemiddelbrugerne, læger og andre. Det der produktionsapoteker, vi havde tidligere, der er jo ikke nogen, der producerer noget, det er jo i industrien. Og man kan sige, at vores jobs har jo så også ændret sig rigtig meget. Ja. Fra at man producerede, og nogle gange producerede og var lidt i skranken, og herinde i forsendelse eller receptur, der brugte man jo også meget mere tid på at sidde og taxere lægemidler, finde priser til dem og sætte de der labels på. Ja. Og det er jo sådan set... Indlægssedler og sådan noget også, ikke? Nej, de er der. Ja, de er der. Ja, men det brugte man jo mange ressourcer på. Ja. Og i dag, der laver vi medicin klar, når kunden kommer. Medmindre de skal have det sendt hjem. Ja. Så derfor så bruger vi ressourcerne ude i skranken, og det er meget mere omkring rådgivning. For tidligere måtte man jo heller ikke sige noget om tingene. Nej, okay. Der måtte man kun udlevere det, og så var det lægen, der informerede. Ja. Men efterhånden har vi så også fået en informationspligt i vores lovgivning. Så en stor del af vores arbejde nu er jo information om og lægemidler, og hvordan vores kunder skal bruge det. Ja. Når man bestiller varen på en skranke derude, så bliver det bestilt ind i robotten, og så bliver det transporteret via det her bånd ned til det udtag her. Apoteket sælger og rådgiver også om naturlægemidler, medicinsk udstyr, hudpleje og andre produkter, der vedrører sundhed og personlig pleje. Vi har da heldigvis nogen, der også kommer her og køber sundhedsprodukter eller helseprodukter. Ja. Ja. Så det er bestemt også en del af vores hverdag. Sortiment. Ja. Og der kan man jo sige, at vi har jo den faglige baggrund, altså den faglige viden til at kunne rådgive os om det. Ja.